Så 1, 24. Og så er vi 48. 43, 49, 48. Hvor forsiden er skadet og går i stykker og sådan noget. Det er sådan en, der skal byttes ud. Det er ikke sikkert, at jeg nogensinde får sådan en ekstra der. Og 29. 1, 29. Og 23. Og 24 og 22, der er lige tre med, som klapper på der. Godt, lad os dele dem op her. I 1 til de klapper der. 1 til 24. Nej, når jeg nu bruger plads og tid til at uploade det her, der skal også ske noget på min video, så jeg skal også lave noget. Jeg kan ikke bare sidde og sige, åh, jeg overgår ikke mere, og jeg er træt og sådan noget der. Så må jeg vente med at optage det, til jeg overgår det. Jeg har jo lige brugt 500 GB på det her. På mit plads, så jeg skal allerede næste måned skal ud og købe en ny ekstern harddisk. Men jeg vil godt have det her med her. Det er så nummer 25-52. Der var så åbenbart ikke nogen dublet her. Ellers havde jeg kommet til at lægge den ind igen. Det finder jeg ud af, når jeg læser det her. Lad os læse det op her. Jeg så tror ikke, den bum skal ikke være højere end det her. Jeg tror altså, de går i stykker. De bliver skadet af at ligge i bunker. Nej, jeg tror, de bliver skæve i ryggen og ligge i sådan nogle stabler her. Jeg tror, man ødelægger sin blade med det. Jeg tror, de skal i sådan nogle kassetter her. De skal stå i sådan nogle kassetter, så de ikke bliver skadet i ryggen her. Så skal stå sådan her, men der kan så også stå mange her. Sådan en hylde her. Jeg skal jo lige spørge min mor, om hun kunne skaffe mig sådan nogle papkassetter, 10 af dem eller sådan noget. Men nu har hun skylder hende nærmest snart 2.000. Så jeg vil ikke bede om at købe mere nu. Lad os lige rulle op hver gang her. Nej, jeg skal bruge 30 af sådan nogle kassetter. De koster 20 kroner stykket, eller 15. Det kan være mange penge, kommer 500 kroner eller sådan noget. Jeg skal også bruge en masse af de der plastikkasser. Måske bruge 20 af dem. Yes, jeg får nogle flere næste måned. Nu har jeg fået 4. Det er dem på 30x40 cm. De er en lille smule smalere end de her. De er på 3-4 cm, så tror jeg de er 34 de her. Det vil sige, at der kan stå 3 på langs her, langs væggen her. Det er sådan, jeg vil have dem, jeg tænker på. 3 på langs, og så kan man stable op her. Jeg tror, de er bedre til at stable, og så kan de være oppe i, ja, så højt man nu tør. Du går ind på, hvad der er i dem der. Så. Men mange af de ting der. Skal af med nogle af dem der. Så, men så mange ting er der nu heller ikke igen. Jeg har lige så mange bøger. Jeg har næsten lige så mange bøger, som jeg har glas og dæmser og sådan noget. Yes, men det er altså ikke det eneste. Der er også noget i kasserne her. Der er en kasse her med nogle bakker og sådan noget. Skal lige grave. Jeg tror, jeg smider det meste af det ud.
det er noget andet video. Der er to kasser her med store ting, jeg slet ikke kan kigge på her. Men det er noget andet video, jeg laver der. Med min forstue, kasser i forstue video. Yes, år 2000. Men år 2009 der fik jeg vist sprunget over der. Har en kæmpe start på 2009 der. Yes, 2000. Det kalder jeg bare 0. 03, 06. Tillæg til 06, 013, 016. Tillæg 016, 023. 26, 27, 50, 51, de er der her. Så er det 019. 016, så er det 019 her. Og 29, 026, 27, 29. Og så 27, den havde jeg her. Og 227, hvad skal vi beholde her? Hvis den har flækket lidt i bunden her. Det er den også her. Og der siden er jo reddet lidt her. Bukket bagpå, de er sådan lige dårlig stand alle sammen. Ej, de er ikke dårlig stand, men der er skade på. Det er som om den side sidder bedre fast, selvom der er reddet i bunden her. Så siden er bedre fast. Og der er sådan flækket, den er flækket her. Jeg tror ikke på holder den her, det ved jeg ikke. Ej, den har også en flække på bagsiden. Lad os tage den fra her. Jeg må finde en anden en her. Det her, den har også en lille flække her. Så, men lad os bare tage den der. 27, så er den 0,12. Nej, det får jeg ikke. Jeg får jo ikke 10.000 vis af visninger på mine videoer, ligesom dem der. De store, kendte unge mænd, der sidder og skaber sig åndssvage, får jo 100.000, flere 100.000 visninger nogle gange. Jo. Så det skal jeg jo ikke sidde og have ondt af eller noget. Det er jo fint nok for dem, jo. 06, men det er jo ikke fordi, man har en halv million visninger på ens video. Ens video er bedre end en, der har 200 visninger. Eller 100 visninger. Det er jo bare det, hvad børn gider at forstå. Det er det, børn gider at sidde og kigge på de danske børn, så gider at kigge på. 013 og 12. Det er jo næsten lige meget, hvad de uploader, så vil de der børn og unge kigge på det, uanset hvor åndssvagt video de uploader. Det er 0,25. 0,27 har vi her. Der virker den, jeg har her, virker sådan lidt bedre. Den er godt nok revet her, men der, den er også skrevet heroppe og skadet. Og så lidt, lad os tage den fra her. 027. Og 44. Yes. Lad os bare, det var 2000. Lad os bare få det op her. Uden at dele den. Lad os lave en ny bunke der. Og hele regionen, jeg rykker der. Kan jeg godt lige lægge træ, det har ikke godt af det. Jeg skal altså ikke rykke, nu er den altså tung, den region, jeg skal ikke stå og rykke. Så mangler vi hele 2009 her. Dem er der mange af her.
65. årgang nummer 1. Men den står altså til 29. december. Og der er så nummer 1 i 61. årgang her. Så nummer 19. Det er så 09, 19, 37, 41 og 38. Lad bare ligge op i en ordentlig bunke her. 37, 38. Ja, der er nemlig 53. Der er 53 nummer. Jeg tror, det er fordi, der er et eller andet skudår. Der har været sådan en ekstra dag. Altså, selvom datoen er 29. december 2008, så er den, der er 61. årgang. 61. årgang. Og der er simpelthen også en nummer 53. Så der er simpelthen 53 nummer i det her år her. Fordi det er sådan noget skudår eller mærkeligt, ellers ved jeg ikke hvorfor. 9.33. Nej, det er sådan, jeg ordner min Anders Sandblad samling her. Det er altså et større projekt, for der findes altså nærmest 4.000 Anders Sandblad det her. Og skal jeg have et par tusind Anders Sandblad, jeg skal give væk som dubletter, så er det jo nærmest 10.000, jeg skal købe. Over 10.000 Anders Sandblad, jeg skal have fat i. Hvis jeg skal have et par tusind, for det er hele tiden, jeg vil finde nogen, jeg selv skal bruge jo. Så er det... Yes, 9.19, 9.22. Den der mærkelige sorte forside, 9.22. Så er der 9.10. Her. 9.33, den hader vist, den hader. Yes, hvad skal jeg beholde? Men du kan se allerede, den er flækket her bagpå. Den er flækket her, så den trækker jo meget ned. Og det er den, jeg har her. Det har den, den er den faktisk også flækket herop. Og også flækket lidt derop. Så er det spørgsmål, hvordan ryggen er den også, men den er så også flækket hernede her. Både flækket to steder og flækket hernede her. Ved du hvad, det er nok den der, der ryger her. 2.000, jeg tror vi simpelthen glemte at... Jeg havde nogle dubletter her. Nej, vi havde noget her. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede. Der er to her. Jeg tror, jeg har lavet et eller andet forkert, og 2.000. Nu må jeg fiske dem frem igen her. Der er to her. For to, to for 2027. Lad os få dem ned igen her. Kig, hvad har jeg lavet her. Jeg tror, jeg har glemt nummer 26. Nummer 27. Nu har jeg så haft, jeg har haft tre af dem så. Yes, jeg har haft tre af dem, så det okay, så passer det. Det er fint nok, lad os få den op igen her. Lige masse den stille og roligt ind her. Lige laver en dublet. Over 2.000 dublet. Nej, lad bare dem sidde og skabe så åndssvagt, de der store danske YouTuber på 30 år der, de er jo over 30 år snart. Lad bare sidde der og skabe så helt åndssvagt med farvet hår og sådan noget, det er voksne mennesker, og de kan jo godt se, at de ser lidt mærkeligt ud. Men børnene kan ikke se det jo, de der små børn på 10, 8, men med 8 og 12 år, så følger dem.
De ser jo dem som voksne mennesker. For sådan en lille en på 8-12 år, for dem er jo, at de jo voksne mænd der på 30 år. Ja. Men når jeg kigger, når jeg er sådan en gammel en der på 55, så ser jeg sådan en på 30 år sidder og skabes håndsvæg. Ligesom Johnny Gade, så ligner han jo bare en stor skoledreng i år. Nu ser han jo virkelig mærkeligt ud, jo. Men det, for børn er han jo en voksen mand, jo. Hvis du er 10-12 år gammel og kigger på ham der, Johnny Gade, der for dem er det jo en voksen mand. Han er jo 15 år ældre end dem eller sådan noget. Eller 20 år der, han er jo 33 her og nogen.